Hej bloggen. Eller skulle jeg sige ul... Jeg ved ikke, hvordan man taler italiensk. Eller skulle jeg sige ciao blogge. Eller ciao blogge. Ciao blogge. Det er så mærkeligt, når de siger ciao, at det betyder hej. Når man går ind i butik, så siger de også ciao. Og det vil man jo normalt forbinde, eller jeg havde normalt forbundet med en farvel. Altså ciao ciao. Men ja, I tænker nok, hvad er nu det her, du har gang i, Martin? Klokken er omkring 9. Jeg kan ikke lige se det, for jeg ikke går på. Fordi jeg har lige stået op. Hvad er det for en video? Slipper vi virkelig med kun omkring de 10 minutter om? Måske endda kortere for en helt Italien vlog? Og nej, det gør I ikke. Det er det blot en video, der kommer før den lange vlog. Altså ikke kun, når den er blevet udgivet, så sagde jeg, arbejder hårdt på at få den lange vlog færdig. Og det er fordi, at jeg tror, at den bliver alt for lang, hvis det ikke er, jeg er nødt til at... Hvis jeg ikke laver nogle kortere videoer for nogle af dagene. Og i dag, det er sådan en dag, hvor vi skal opleve lidt mere end de andre dage, hvor vi ikke bare skal ligge ved poolen. Og derfor så er det oplagt at lave det til en vlog i sig selv. Fordi i dag skal Harry Styles optræde i... Bologna, tror jeg byen hedder. Der kommer omkring 103.000 små piger. Og blandt de 103.000, der er mine tre søstre altså. Og fordi de skal derhen, så skal vi, mig, min søsters kæreste og min far, til at køre dem derhen. Og fordi der er alt for langt, der omkring en halvanden times kørsel, det kan ikke svare sig at køre tilbage og frem og tilbage. Derfor så tager vi hen til en by, der hedder Modena, der ligger i nærheden og oplever ting. Og hvor vi altså skal have brugt omkring 9 timer, til at vi så kan hente dem og køre hjem igen. Det er ikke fordi, jeg vil med at opleve i den her by. Så vi ved egentlig ikke rigtigt, hvad det er, vi skal få tiden til at gå med de 9 timer. Det er altså ret lang tid at få til at gå, når man ikke ved præcis, hvad man vil. Vi ved dog, at der ligger et Ferrari-museum derhenne, fordi Enzo Ferrari, ham der startede Ferrari op, han boede i den by, eller han voksede op i den by, og det var her, han startede sin første, eller det var her, han havde sit hus. Så der er kommet et museum, man kan se en masse lækre bilos. Rigtig italiensk mærke. Klokken er som sagt lidt i 9, og morgenmaden i dag byder på sådan en... Protein yoghurt budding her, den er konsistensen er lidt nasty, men den smager af de der cazadore-is. Vanillesmag. Ellers har jeg fået en bolle med ost, det er fint mærke lige. Og ellers så står den på mælk, hvede, kubobs og havryn. Så det er tre retters morgenmad i dag. I ved det. Det er altså den helt dyre. Og lige om lidt så tænker jeg altså også, at vi skal ud at løbe. Eller jeg skal ud at løbe. Fordi jeg har lidt tid. Vi skal først køre omkring klokken 1. Så jeg har lige et par timer her, hvor vi ikke skal nå så meget. Så jeg tænker lige at ramme en løbetur. Det er et par dage siden, jeg har gjort det sidst. Bum, fører Martin. Mange minutter. Min uge er altså lige løbet så stram, så jeg udskyder lige min løbetur i 5 minutter. 19%. Klokken er 19:30. Og det er tid til at gå ud på løbeturen. Det er tid til at løbe, og jeg prøver i et roligt tempo i dag. Ikke for højt tempo. De andre gange har jeg løbet rigtig hurtigt. I dag løber jeg længere, men i langsommere tempo. Måske endda helt ned på 6 minutter per kilometer. Hey, hey! Jamen igen. Det blev til små. Wow, det er 12 km. Jeg løb bare de første 10 med sådan langsom tempo. Og så gik der for mig, at jeg egentlig havde meget tilbage i kroppen, så jeg løb de sidste 1,5-2 km med, ja, jeg tror det var 90% fart. Jeg kunne ikke løbe meget hurtigere i hvert fald. Nu tror jeg lige, at jeg tager lidt styrketræning. Bare lige et kvarter, og så går jeg ud til poolen til de andre. Og hvis nogen af jer tænker, what, vil du hellere ses til at styrketræne nu, end ligge i poolen med de andre? Nej, nej, det vil jeg ikke. Jeg vil meget hellere ligge ved poolen, men jeg har hele dagen efterfølgende til at ligge ved poolen. Så jeg tvivler på, at jeg vil komme til at fortryde, at jeg lige laver de her kvarteret armbøjninger. Jeg kommer ikke til at tænke, at det var fandme ærgerligt. Det var sagde en dum beslutning, at jeg lige tog armbøjningen der. Ej, det fortryder jeg. Det tænker man jo aldrig, heller ikke ved træning eller løb. Man tænker ikke, det var sagde en fejl, at jeg lige løb de 6 km. Der skulle jeg fandme være blevet hjemme i sengen i stedet for. Det tænker man jo ikke. Men når man har slået sig eller sådan noget, det er skadet. Men ellers så er man jo glad for det. Jeg gad heller ikke løbe det her løb, før jeg skulle afsted. Men efter jeg tænker, fuck det er fedt, for nu behøver jeg ikke løbe resten af. Og de her små seje træk, altså 12 km her. Og så lige træning her i kvarter. Det er en time af kvarters arbejde i løbet af hele dagen, hvor jeg så kommer til at spise kokopops til morgenmad. Jeg får croissant til frokost, og jeg har fået pizza mindst en gang om dagen hernede. Og stadigvæk så holder jeg mig okay alene. Og i god form. Så det skulle det være lige at bruge en time hver anden dag, for det er kun hver anden dag, jeg gør det her. Det skulle det være for at kunne holde sig i form og få lov til at spise det, uden at skulle bekymre sig om at tage for meget på osv. Det vil jeg sige. Så ja, hurtigt træning nu. Jeg skal have vand først, og så ned til poolen. Nu, det bliver satisfying. Og så ja, senere skal vi afsted til Harry Styles. Jo. Klokken er nu ved at være 12:30. Vi har lige spist. Og vi skal altså til at køre til Bologna. Fordi det der koncert ligesom er. Og i nat, det kan man så ikke se den endnu, men i nat har det så været styrtende havlvejr og lynvejr, som I kan se på videoen her. Og min far sagde altså, at det har havlet
med så store havl, der er på størrelse med du, Erik, citat. Og derfor så hele forhuden, han siger så, at hele forhuden er blevet smadret. Og det skal jeg så lige se nu, fordi jeg var ikke vågen under du havlene. Men det er jo ret, jeg ved ikke, hvor stort du er faktisk overhovedet. Men hvis de er på størrelse med bare hønseæg eller lidt mindre, så er det ret stort. Han siger, at forhuden er smadret, så vi skal lige se, om det er rigtigt. Lad os se. Jeg har slet ikke selv set det. Bruh. Er det helt vildt? Er det... det er det heroppe. Jeg har forhuden, og så er det heroppe, helt oppe i venstre hjørne. Far, han beskrev det altså som, at hele venstre side af forhuden var smadret. Det vil jeg nok sige er lidt af en overdrivelse. Det er jo ikke slemt. Hele forhuden er smadret. Det ravlede på størrelse med du, ikke? Lol. Men vi skal tage afsted. Her i Modena, som er den by vi er i nu, ligger lidt væk fra der hvor vi bor. Det er her Enzo Ferrari, altså ham der skabte hele Ferrari brandet. Der er navnet også, som I nok kan fornemme. Det er her han blev født, og det er så, altså, som sagt var det her Enzo Ferrari, han blev født i den her by, i den her bygning faktisk, en bygning lige overfor. Og det er så blevet til et Ferrari museum, som vi er rundt og se i dag, hvor man kan læse og se på alle mulige former, forskellige generationer af Ferrari'er. Og I tænker, jamen Martin, hvorfor er Bjørn ikke med, hvor Bjørn er inde? De er simpelthen til at have koncert, han spiller lige her i nærheden også. Så det er det, de laver, så vi har lidt en dreng i dag, hvor vi kan tillade sig at se på lækre biler, som vi skal have i fremtiden. Okay. Fed oplevelse med Ferrari Museet. I hvert fald også bekræftet, at det er italiensk mærke. Det er godt i forvejen. Det er klart, at vi er 6 ud af 6 stjerner. Miau. Her i Ferrari Shop. 3.900 euro for et rap. Det var meget fedt at se historie lære om Ferrari, og åbenbart så udspringer det Alfa Romeo, eller Enzo Ferrari, kørt original eller arbejdet for Alfa Romeo. Derefter lavede han sit eget brand Ferrari. Men klokken er lige nu 16:35, og nu tænker jeg, at vi skal også spise noget mad. For vi mangler stadig at bruge omkring 8 timer til, at min søstre er færdig med deres Harry Styles koncert. Til frokost har vi fundet tortilla, en par kylling og sådan en milkshake. Så det er en lækker frokost. Og klokken er lidt i 6, så der er 6 timer til, at vi skal hente min søster fra Harry Styles koncerten. Og nu har vi set hele byen, så... Man må sige, at det er lidt mere primitiv madpakke i dag. En halv pakke kylling over tortilla og en high protein drink, som sagt. Vi har fundet det her. Wild West. Rigtig italiensk. Vilde Vester. Det er sådan rigtig, et rigtig italiensk, klassisk sted med burger og... Med burger, fritter, italienske tortilla, italienske spare ribs og italienske burger her. Vi har lige fået vores mad her. I ved, jeg er glad for tortilla. Nu har jeg fået muligheden for at købe nogle af andre, så må jeg se, om de er bedre end mine egne. Vi har burger og... Nej, det er Henrik. Har du set? Dem her? Ja. Lige som pomfritter. Ja. Hvis der er noget, Italien er kendt for, så er det deres tortillaer. Det kan den. Lad os se, om de kan noget. Om de er bedre end mine egne, jeg laver derhjemme. Mmm. Jeg ved ikke, hvad der er der i. Kylling og så en eller anden form for pesto. Lækker froden. Jeg føler ikke lige så god som mine, men italienske tortillaer. De giver også noget. 4 ud af 5. Helt klart. Og
Klokken er 8:45. Harry Styles-koncerten den starter altså lige lidt, så vi kan lige hoppe over og se, hvordan det går hos min søster. Og der er altså kun 3 timer til, vi skal hente nu, så om vi spiser noget mere mad senere, eller om vi bare lægger os til at sove i bilen nu, det finder vi ud af. Men i hvert fald, nu har vi fået de timer til at gå, vi skulle. Som I nok kan fornemme, så er vi kommet til Harry Styles koncert. Klokken er 10, så det vil sige, at vi har 1.5 time, hvor vi simpelthen kan sidde og nyde musikken fra afstand. Det er hyggeligt. Vi glæder os til As It Was og Water Than Sugar. Dog ville det fedeste være nogle One Direction-sange. Hvis der er en sang, man kender, så er det altså As It Was, og det er netop den, han er begyndt på nu. Og vi ved alle sammen, det her med Leave America er mega populært. Så lad os se, om vi ikke kan få det på optagelse os. You know it's not nice. Så lad os se, om vi kan få det på kamera uden at blive copyright striket. Jeg tvivler på det. Da jeg hørte I det, lidt skuffende, så højt var det ikke Leave America. Det skulle være en intern joke med, at han burde flytte fra Amerika, hvor han tager fra, i stedet for at komme til Europa, fordi de elsker ham så meget. Hvad er dine reactions, Lily? Lily, hvad er dine reactions? Der var ingen reactions. Vi er lige nu kommet hjem fra Harry Styles-koncerten. Eftersom introen også var på italiensk, så tænker jeg også, at det passede, hvis afslutningen også var det. Så jeg vil bare lige sige... Arrivederci a te. Arrivederci a te. Det betyder farvel med jer. Så som altid, love you guys, husk at like, subscribe. Som altid. Skriv, hvor I har været henne i jeres ferie, og så vil jeg bare være glad, hvis I ser næste gang. Love you guys.